Mine damer og herrer, jeres præsident. Uncharted 3, Drake's Deception. Endnu et spil udviklet af vores kære venner Naughty Dog, som der også har udviklet Jak & Daxter og Crash Bandicoot. Så jeg havde kæmpe forventninger til det her spil. Så lad os kigge på det. Drake er vendt tilbage for at finde nye skænder med sin gode gamle makker, Victor Sullivan. Vi starter spillet med et barslagsmål i London, England, hvor Drake derefter møder sin nye ærkefjende, Catherine. Stadig med et K. Hvorfor nævner jeg lige pludselig? Fordi alle Catherine er stadig med et kår af dem, der vil prøve at slå dig ihjel! Drake sniger sig ind til Catherines hemmelige undergrundshule og opdager, at hans forfader Sir Francis Drake har prøvet at lede efter sandets Atlantis for dronning Elizabeth. Så Nathan Drake og hans venner drager afsted for at finde den hemmelige by før Catherine og hendes psycho and marker Simon Talbot. Nej, bare Talbot. Men det var sjovt, ikke? Historien er fyldt med en masse nervepirrende scener, og simpelthen så meget spænding, at du sidder helt urolig på sofaen. Man burde nærmest lave en serie med alle de eventyr, han laver. Du, Drake! Hvad må vi skal lave i aften? Det er samme, vi laver hver aften, Sullivan. Prøv at finde nogle uvurderlige skatter! Spillet spilles i tredje persons perspektiv. Det fungerer stadig godt, og nu har de lagt mere vægt over mod nærkampene, så alt gameplay ikke bliver det samme. Visse elementer er quick time events, eller som jeg plejer at kalde det, tryk trekant eller cirkel events. Det er nemt, da der ikke skal koncentrere så meget på hvilke knapper det er, da det er de samme to knapper, så man kan følge med i hvad der foregår på skærmen. Dette spil har nogle rigtig gode elementer, som der minder meget om Heavy Rain, hvilket er faktisk rigtig godt. Fordi jeg godt kan lide sådan noget, der minder meget om en interaktiv film. Og det er det, som der gør det bare simpelthen så fantastisk, at jeg nærmest ikke har fået ord på det. Mange vil henholdsvis sammenligne Nathan Drake med Indiana Jones, men jeg synes mere, han minder om James Bond. Hvorfor? Fordi Drake, han har licens til at dræbe. Han ser så charmerende ud, men er en hardcore dræbermaskine. Men Talbot er stadig en psycho. Han er sindssygt nok til at hypnotisere Cutter til at flippe helt ud på Drake. Goddag, George Cutter. Når jeg siger ordet blå, skal du give Nathan Drake bange. Hvor psycho er Danny? Alt i alt er spillet rigtig godt lavet, og det er også en fantastisk historie. Så nu kan jeg bare ikke vente med, at den Uncharted film snart bliver lavet. Gold finger. He's the man! Oh, that's it. Oh, no. Charlie, go on. Come on, just one more. Blow! I won't let you!